Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så er det torsdag, og vi skal ikke glemme hyggen. Vi starter med at vende kalenderen. Om lidt kommer Nadja og Simone, vores to voksne døtre. Vi skal lave pranks med dem. Ikke pranks, hvad hedder sådan noget? Challenge. Så se med på den her video. Men i dag er det som sagt torsdag, og det er den 8. april i dag. Sådan der. Og jeg har dækket lidt bord her til frokost, og jeg har spurgt Simone og Nadja, om de ville handle lidt mere ind, så vi havde lidt lavbostar, vi lige kunne lune og sådan lidt, og så skal vi jo lave den her challenge i dag. Så kom Simone og Nadja, og prøv at se, hvad Simone har købt med. I'm gonna die. Og jelly bean, hedder det det? Jelly beans. Og det smager ikke godt. Bean boozled. Det er et spil, hvor man skal smage på noget, der smager af bussemænd alt muligt. Mm. Der er kommet en ny smag. Må du fortælle os? Ja, den ene, det er ristet skumfidus. Ej, det andet er lækkert. Det lyder virkelig godt. Ja. Og så den anden er, der er så stinkt men jeg tror, det er på engelsk står der her, ja. Skunk? Stinkbug. Ej, jeg ved, jeg skal også smage ristet skumfidus. Hvad er det? Ja, en stinkbille. Ja. Bille. Den anden nye er fødselsdagskage. Lavkage. Og beskidt vaskevand. Nadja. Så han bare allerede sur sokker og mukken. Så er der... Ej, nej, på. Ej, det er der ikke. Det gør det på mine fødder. Ej, det er på mine. Carla, kan du lade på mine fødder? Så er der butterpopcorn og rådden æg. Rådden æg. Ej, der er ting med mine ben. Så er der lakrids eller stinkdyr. Så er der fersken eller bræk. Nej, ikke bræk. Og det smager af vommet. Den her nasseklap. Ikke bræk. Så er der chokoladepudding eller hundemad. Og det lover. Og jeg lover dig, det smager af det kød, du kan dufte, du giver en hund. Ej, jeg kan slet ikke klare lugten af det der, vi har åbnet til Carla. Det smager af det. Det er så vildt lavet, det der. Jeg tænker bare, hvordan de har lavet smagen. Så får de... Ej. Og det vil have sure sokker. Det smager som de værste sure sokker. Men hvordan kan det lave smag? Ja, det har de ikke? Tror du ikke, det er nogle sure sokker? Vil jeg putte vand? Jeg presser saft ud på sokkerne. Må du ikke sige, så tager de saft i tæer. Og bussemand. Så har de kokos. Nej, jeg elsker bussemand. De... Kokosnød og sur mælk. Og sur mælk, det er også klart. Ej, så er der smoothie med jordbær, banan eller død fisk. Smoothie, det lyder meget godt. Og så er der Tutti Frutti eller sure sokker. Det er stenende sokker. Tutti Frutti er bare fantastisk. Og jeg er bange for, at brække mig. Sure sokker, det er altså, jeg har jo spillet det her spil én gang på min kanal for mange år siden med Brian. Er det rigtigt? Hvordan gik det? Jamen, det gik ikke så godt. Hvad skete der? Jamen, hvis det var noget med, at vi havde lavet sådan noget med, at basketbolden skulle ryge kurven, og hvis ikke den gjorde det, så skulle man dreje. Og det var klart. Jeg kastede faktisk næsten op. Og så tager vi altså en spand. Og Brian har du ude med at sige, jeg kan ikke smage noget. Det er god altså. Jeg gider sgu da ikke at spille med en, der ikke har nogen smagsløb. Nej. Altså jeg vil sige, jeg vil nok helst have... Ej, råden ikke, den er kraften med klar. Nej, jeg vil ikke råden ikke. Så vil jeg altså hellere have en busmand. Altså ikke en rigtig busmand. Jeg er beskidt vaskevand, ikke? Altså jeg tænker bare, hvad smager en busmand af? En busmand? Det smager jo ikke noget. Du hedder til busmand, hvor skulle du vide det? Det er bare sjovt. Så jeg ikke har gjort, siden jeg var barn. Kan du så ikke lige huske, hvordan det var? Jeg ringte til Linsa her. Altså, hun lægger da ikke sug på det. Ej, det er jeg i mig, jeg får ikke at hun lægger da ikke sug på det. Hun sidder der sådan her i bilen. Ej, jeg så engang en sæson, hvor hun viste, den lå på tungen. Ej, jeg brækker mig i vej. Du må da ikke brække mig. Jeg brækker mig ikke med for gagreflekser. Du kan se. Må ikke sige, for jeg får endnu mere. Jeg får tøjøjne. Det skal vi sige, jeg brækker mig ikke. Altså, hvad får du gagreflekser? Ja, jeg får sådan noget gagreflek. Hedder det ikke det? Det ved jeg ikke. Ja, brækreflekser. Gag er det ikke. Hvad gag? Kan han det høre? Han hedder det forkert. Hvad gag? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan en brækreflekser. Okay. Ja. Nadia, jeg driller dig bare. Det er okay. Okay, det er de her kun at putte det dårligt. Nej, nej. Kan Nadia ikke lige have en lille smag? Der plejer at være mange farver. Ja. Ja, der plejer at være mange flere farver. Men de er måske bare blevet sådan lidt ensartet. Ja. Det er da bare sjovt, men de har også to af dem, der er ens. Den der fersken og bræk. Skal vi prøve at hælde den ud i? Ja. Mor, skal lige tage en slipper til posen? Det er ikke det gode, der kommer frem. Nå, fordi det var det engang, ikke? Det er sjovt, at du har købt det her spil, ikke? Ja. Det kan du seriøst købe i større end den her plade i slikbutikken Roskilde. Ej, hvorfor har du sagt det? Til 300 kroner eller noget. Okay. Men den her er da ikke så god. Vi kan også huske, nej, jeg har jo dåsen. Jeg har jo købt dåsen engang. Vi har også haft dåsen, Thomas. Ja.
Den har jeg vi ved også. Ikke, om vi har dåsen. Vi spiller på Sofias kanal, ikke? Har vi dåsen, danske? Jeg siger grunden til, at vi ikke spiser nu, det er fordi, vi venter på at lave på stegen. Pigerne var så søde og handlede ind, da de kom, så de købte en lav på steg med, som lige er ved at blive varme i ovnen. Nu skal jeg tage en ordentlig snifar af det her lækre slik. Jeg kan ikke få min næse dernede. Du må virkelig have en dårlig næse. Det lugter og bræk, det der. Jeg skulle da lugte med, at det lugter altså bræk. Er det okay nu her? Altså nu håber jeg ikke, at corona bare står og sniffer de der ved næsen. Nej, det har det ikke. Hvad siger du? Ej, jeg kan ikke lukke til dem her. Nadja? Ja, det må du gerne. Jeg skal lige vælge en til mor, hun skal prøve at få lov at smage. Så må du håbe. Men der er ikke så mange af den, så det kan skal være... Skal jeg en smagsprøve? Ja. Okay. Det er du det eneste, der skal. Jeg skal finde. Vi finder ikke en eller anden ulækker smag. Tag, hvis jeg brækker mod. Det er fordi, de her... Hvad tager du? De her du to, ikke? Hvad tager du? Jeg skal lige se. Enten skal jeg tænke, jeg sådan den der. Hvad er det, synes jeg er god? Nej, jeg kom der cola på noget. Der er ikke så mange af de her. Nå, du får lov at smage den her. Okay. Og så skal du sige, hvad det smager af. Okay. Jeg drejer lige kæmper. Jeg synes faktisk, de lugter lidt. Ja, de lugter virkelig meget. Altså, jeg er ikke så bange for en lille smagsprøve. Jeg prøver at smage den her. Det er virkelig teknik, at du skal sluge den. Ja, må tyk. Og hun er så heldig, hvis det er den gode. Hun skal ikke tage den gode allerede. Ej. Det smager vingum eller kaffe. Ej. Den er rigtig god, Simone. Ej, så har hun fået chokoladepudding. Det er chokolade? Ej, det er chokoladepudding. Ej, det var dejligt. Nu tager jeg ikke flere chancer. Det var godt, tak. Nu har vi flere mindre gode. Lad Thomas lige tage en smagsprøve. Okay, det vælger jeg også en til Thomas. Det vil altså også sige stikkesprøve. Jeg gør det ikke. Vi spiller det først rigtigt. Jeg har ikke spist mad, hvis jeg ikke spiser det. I næste video for Samuel Family. Så der skal jeg lige se hele videoen bagefter. Den der. Ej, den der. Hvad var det? Er vi ikke enige om? Amor, puh, hvor det stinker. Men hvorfor har vi ikke den? Er det den her så? Fordi den, der er kun en anden grøn, og den er gul, den er jo hvid med pletter, så det må... Ej, her lugter virkelig nu. Nå, så har vi altså meget fået smag på, vi var heldige til nogen. Ja, vi fik en god en, ja. Hvad laver du egentlig, skær derude i køkkenet? Nå, fordi jeg tænkte, jeg tror ikke snart, vi kan tage lave på stavet. Skal vi starte med en sillemad? Ja. Åh, oh, Thomas, du, de har en lille gave til dig. Kom til at skære mig selv. Ej, det skal du da lige passe på. Den kører stadig. Nej, det er virkelig røv. Ej, det må vi ikke. Ej, hvad siger Simone? Jeg synes, det er hans ord, jeg skulle. Ej, okay. Den er... Kan det ikke gå? Jo. Jo, ja, det er sådan, altså, det er jo næsten lige meget, hvilken en du har. Skal du lige have plaster på, inden du smager? Har vi en læge til stede? Jamen, jeg vil gerne lige meddele, at jeg vil ikke være med. Vi skal lave så mange pranks i dag. Vi skal også lave... Altså, vi laver den der på Samuel Family, den I lige har set med smagsprøverne. Den derovre. Altså, jeg vil gerne filme en og gøre det. Nej, du skal også være med, Simone. Og vi kommer nok med 3 pranks i dag. Kan vi godt tage de gode først? Så I skal altså se med på vores familiekanal, Samuel Family. Det her er bare lige en smagsprøve, hvad der sker i dag. Og vi starter med en karisilmad. Eller skal vi lige se Thomas smage på det der først? Ja, han skal lige have en forret. Men min var altså god. Det var chokoladebud, ikke? Det var heldig. Jeg kan bare se, ævre jeg damme, da jeg ikke fik en eller anden. Nej, ja, så skal I også male i en som forret. Jeg brænger mig, jeg spiser ikke. Hvorfor skal vi så? Fordi I er voksne. Voksne? Du er 30, mand. Det er lige om lidt. Nej, nu må du stoppe, skat. Alle under 26 skal ikke spage. 30. 25. Åh, du er så ung, Simone, stadigvæk. Young. Er du klar over, at da Thomas kom ind i dit liv, var du kun 13 år? Nå. Og vil du fortælle, hvad du gjorde første gang, du mødte Thomas, og han skulle spise med hos os? Så kan jeg nogle på. Ej, nej, ja. Og hvordan kan du sige sådan noget på min YouTube-kanal? Ej, det har jeg aldrig drømme om. Ej,
Ej, Nadia. Ej, det kunne jeg aldrig gøre mig. Det var godt, Thomas, det gør, hvad du sagde. Det var, det passer altså ikke. Nadia, nej, det gør ikke. Nadia, hun er lidt kuk. Ej, du er nødt til at klippe det. Nej, det er sjovt. Det skal have sandheden om, hvad I tænker, I to. Nadia er lidt kuk. Det er bare hurtigt. Nej, jeg tog en skål ris, og så sagde jeg til Thomas, han skulle tage tid på, hvor mange ris jeg kunne spise, altså bare med hovedet, eller hovedet. Ja. Uden at bruge. Hvad var det nu, hun lege? Fair Factor, tror jeg. Ja, hun har set det tv, og jeg tænkte, hold da op, Simone. Jeg tror, Simone siger, tror du, jeg tør stikke hovedet ned i gryden og spise risen? Ja. Men ved du hvad? Han gik ikke nogen vejen, Thomas, han blev, så vi må have gjort et godt indtryk på. Det var en test. Det er mit plaster. Åh, det er Thomas, nu skal du smage på den der, så vi kan få noget mad. Ja, kom vil du vide, hvad det kan være, eller vil du... Ej, du skal... Ej, han skal ikke vide det. Han skal prøve at gætte smagen, Simon. Nej, nej. Du skal putte den i munden. Og den kan altså godt lugte dårligt, selvom den er god, fordi den har ligget sammen i dårligt. Min var god, der er chokoladepudding. Og du må ikke spørge den ud. Man skal spise den færdig. Mm. Ej, nu er jeg jo lige så, om jeg har fået den gode. Jeg tror den er meget god. Nej, jo, den er også god. Nej, jeg gider ikke. Man bliver lidt i tvivl. Men ja, jeg blev også lidt i tvivl. Hvad smager den af? Ej, den var god. Det var... Jeg ved ikke. Måske kan jeg bare godt lide... Trudifrutti, eller? Trudifrutti, ja. Måske. Måske kan jeg bare godt lide rådne æg. Altså, smager rådne æg i hvert fald. Det var butter popcorn. Hvor lækkert. Ja, det er faktisk popcorn. Ja, det kan jeg godt smage. Desværre, Pia. Jeg elskede den, der var, den er ikke med i den her, men jeg elskede den i en anden æske, som var, hvor den dårlige var nyklippet græs. Det smager sgu godt. Ja. Der var ting, der hed wasabi, er der engang. Ja, det smager sgu også fint. Det lyder mærkeligt. Nyklippet græs, det smager faktisk meget godt. Altså, jeg skal tage, skal det være den der med gammel vaskevand. Det lyder altså ikke lækkert. Jeg vil hellere have en bussemandsmaser. Men de har taget gammel vaskevand i stedet for nyklippet græs. Ja, eller vaskeservietter. Det synes jeg, det er nå, nu slutter vi den her video af. Ja. Husk at se ind på Sambal Family, vores familiekanal, hvor vi laver dem der efter mad. Og andre pranks. Tak fordi I så med. Tak, nu vil vi nyde vores frokost. Og husk at abonnere os her på Hyggehjørnet. Det er meget vigtigt. Tak fordi I så med.